Skal vi ikke se, om de har et kammer her, Svenske? Jo. Her. Welcome to my crib. Har du et sted, vi kan crash? Mig og min kone. Hvad tror I selv? Hvad fanden glor du på? Er hun måske pænere end mig? Jeg glor næsten ikke, baby. Ikke særlig meget. Det er dig, der er min kone. Jeg har et værksted, I kan låne, if you like. Det er så tager vi. Det vil vi gerne have. Ja. Din stive stodder, mand! Og ved du hvad? Jeg gider kraftedeme ikke at finde mig i de blå på andre piger, mand. Det er fandme din skyld, jeg redder lige en omvandrende flødebold. Du er så lækker, skat. Skrid, mand! Ud! Hvad fanden er du? Jeg er Gabriel, og jeg skal komme for at fortælle dig, at du skal føde Guds barn i nat. Guds barn? Ja. Hvad fanden vil du helst sige til Josef? Jeg skulle fortælle om det helst. Det er dit problem, Knut. Hej, Svenske, er du faldet lidt ned? Og det er nu, du er nødt til at komme. Jeg skal få et Guds barn. Guds barn? Hvad snakker du om? Ja, der kommer en eller anden engel og sagde alt muligt crap. Du er nødt til at komme. Jeg er på vej. Hej. Vil du se ham? Ja. Hold da kæft, han er nære. Hvornår fanden i helvede har du været i Afrika? Jeg har jo ikke været i Afrika, vel? Det er jo Guds søn. Nå, Han skal hedde Jesus. så kan du sgu da være med i de unge mødre, og jeg kan være med i singelliv. Din stive stodder, mand! Guds barn er født. Kig op mod stjernerne, og I vil finde ham. Medbring ham gaver. Jo, mand! Ungen er født! Jo, Håbe, lad os gå mod stjernen. Jamen, jeg kan ikke se noget for mine bryster. Lise. Okay, lad os lige få kammertonen. Ingen GPS går bare mod stjernen. Vi slipper ned ad gaden nu, vi er på vej. Den her baby, den skal elske mig. Ligesom alle andre for Gud og mig. Lille Jesus dreng, nu er vi på vej. Gud, for er beskidt! Fuck nu det, vi har fået så meget med. Det er nære. Vi har gaver med. Hvem er I? Vi er 3 vise med. De 3 vise mænd. Ja. Og hvad er det her? Det er en pladekontrakt til din lille unge. Og jeg har et gavekort til plastikkirurgi. Vi forventer store ting af dig, min lille dreng. En dag, Jesus, der vil du opnå en stor succes, og alle folk vil tilbede dig.